Velkommen tilbage til den her video her. Det bliver en sådan rimelig impulsiv beslutning, jeg har taget at gå i gang igen. Men hvis du er kommet for at se fitnessvideoer, så er du kommet til det forkerte sted. Planen med det her er faktisk, eller planen med den her kanal er, at jeg gerne vil i gang med at køre noget underholdning. Jeg vil køre nogle forskellige ting, nogle challenges og alt sådan noget der. Sidste gang der blev jeg lidt afbrudt i det, på grund af at jeg havde en masse arbejde, jeg havde noget skole og sådan alt muligt at se til. Og jeg havde bare en masse ting at se til i hvert fald. Og det gjorde lidt, at jeg mistede motivationen, og derfor så røg jeg af på den. Men nu der er jeg klar. På at komme tilbage, og så komme godt i gang med kanalen. Som sagt, så har jeg lavet nogle fitness ting før, men det kommer til at foregå på min Instagram, som er fitnessrelateret. Der kommer ikke til at ligge nogen fitnessvideoer på den her kanal her, da jeg gerne vil holde de to ting adskilt. Det kan være, at jeg finder på at køre nogle episoder, hvor det kommer til at omhandle noget fitness, men det kræver så, at det er noget, I selvfølgelig gider at se, og flertallet gider at se. Ellers så er der ikke nogen grund til at lave det. Men som sagt, så vil jeg prøve at se, om jeg kan få lavet en masse vlogs, nogle challenges, pranks måske, og bare en masse underholdning, sådan så I har lidt at følge med i. Og grunden til, at jeg starter op igen her, det er simpelthen fordi, at jeg synes, det var fedt at lave før. Problemet var bare, at jeg ikke havde tiden til det, og det tager rigtig lang tid. Men som sagt, nu har jeg masser af tid, så nu er jeg klar på at gå all in på det. Jeg laver heller ikke rigtig noget i min hverdag, udover lige at træne. Og så det vil sige, at jeg har masser af tid til at finde på idéer, jeg har masser af tid til at lave en masse, og få redigeret og lagt videoer op. Så det kommer der primært til at gå en masse tid med her i de kommende mange måneder, og hvis ikke længere tid, alt efter hvordan det selvfølgelig kommer til at gå. Men som sagt, hvis I vil følge med på den her kanal her, så sørg for at smide et subscribe til den. Eventuelt smid et like på videoen. I kan skrive en kommentar, hvis der er en videoidé, I gerne vil have, jeg skal lave, eller noget som helst. Så følg jer fri til bare at smide en kommentar, et like, subscribe, eller hvad I nu vil. Men som sagt, jeg vil se, om jeg ikke kan få postet ret ofte, så ofte som overhovedet muligt. Og det skulle gerne allerede starte fra i dag, så jeg håber, I vil tage godt imod det her. Og ellers så glæder jeg mig faktisk bare til at komme i gang med kanalen her. Og som den skarpe seer har bemærket, så sidder jeg udenfor lige nu og optager det her. Jeg prøver at køre sådan lidt en vlogging-stil, med at jeg holder kameraet og bla bla bla. Fordi jeg føler lidt, at hvis kameraet står stille, så bliver det meget opstillet, og jeg sidder faktisk bare og kigger ind i kameraet og så bare snakker løs. Det er ret kedeligt at se på, så derfor så prøver jeg lige at gøre det sådan her. Men i forhold til for eksempel challenges, så har jeg sådan en, som jeg er blevet spurgt meget om, også i forhold til min fitnesskanal. Det er sådan en challenge, der hedder 10.000 kalorier challenge. Og i princippet er det ikke særlig relateret til fitness, men det går bare ud på, at du skal se, om du kan spise 10.000 kalorier på en hel dag. Hvor jeg kommer til at filme igennem hele forløbet. Jeg kommer til at vlogge igennem maden, hvilken mad jeg får. Det bliver alt muligt klamt som McDonald's, en masse slik og alt sådan noget. Men bare hvor det handler om, at jeg skal ramme 10.000 kalorier. Det er i hvert fald en challenge, jeg har tænkt mig snart at skulle lave. Så hvis I er interesseret i at se den, så skriv lige en kommentar, I er interesseret, eller smid et like. Bare sådan, så jeg ved, at det er noget, I gider at se. Og ellers så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan finde på en masse andre forskellige challenges. Nu er jeg rimelig meget på bar bund, men jeg vil se, om jeg ikke kan få noget inspiration nogle steder fra. Men som sagt, det bliver højst sandsynligt nok den første challenge, jeg laver. Jeg ved ikke, hvornår den kommer op, og jeg ved ikke, hvornår jeg overhovedet skal lave den, men jeg ved bare, at det er inden for den kommende måned i hvert fald, tænker jeg. Men som sagt, giv mig nogle idéer til forskellige challenge, hvis I vil se det. Og ellers så skal I jo selvfølgelig bare følge med på den her kanal her, fordi så skal jeg nok få lavet en masse fede videoer til jer. Igen, jeg håber, I vil tage godt imod det her, og vi ses jo selvfølgelig bare.